Hey. Ja. Ja, jeg kommer. Jeg er inde der. Jeg har dragt. Fint. Den penge der i, drenge. Men hvad er planen så i dag? Altså jeg tænker, planen er bare film, som vi plejer, ikke? Ind og ud, og så uploade lortet, når vi kommer hjem. Ja, det der viewers, de æder sgu bare det hele op. Men Grib, kan du ikke lige ringe til Toby? Nu jeg har lidt travlt her med det, jeg Hey Toby, du er klar, ikke? Jo, fordi altså, vi henter jo. Ja, godt. Har du husket din dragt? Jamen, perfekt. Vi ses om 2 minutter. Ej, men altså, jeg håber virkelig Toby på fingret og røven i aften. Jeg er så virkelig træt af at høre på hans paranoid pis hele tiden. Så burde vi også vide, at det er fake, det vi laver. Altså, vi gør det jo kun for det der views, ikke? Altså. Nå, men bare drej ind der, det der Toby bor. Hey boys. Så. Hej. Er vi klar? Boys. Altså, jeg ved godt, det er job nu, ikke? Men jeg drømte seriøst det sygeste. Ej, hold nu kæft med det der. Det synes hver gang. Ja, jeg ved det godt, men altså, det virker bare mere ægte den her gang, end hvad det har gjort før. Altså, ja. Okay, jeg tripper. Det er fint, jeg slapper af. Ja. Så 5 minutter, drenge. 5 minutter? Ja. Vi er fremme alle sammen. Vi er fremme. Hvad vi gør bedst? Fanger spøgelser. Yes sir. Yes sir. Vi er klar. I dag så har vi lidt ekstra ting med, ikke? Hue med lys. Japs. Lommelygte. Ja, præcis. UV-lampe. Ordentlig motherfucker. Prøv at se her. Se. En EMF-reader her. Og det... Oj. Ej. Skal noget hue. Hvis der kommer åndelig aktivitet, så vi kan gå helt amok, så vi kunne høre bip. Det bliver godt. Vi skal bare fange det spøgelse. Peace out. Yep. Vi ses derinde. Nu kan vi hen til hoveddøren. Kom så klar nu. Vi er klar, så der er ikke så meget at sige. Lad os bare komme ind. Lad os se, hvad der sker. Jeg skal lukke en øje. Holy shit. Fuck. Hvad fanden er det her for noget? UV. Men jeg tror måske, der er måske lidt aktivitet her. Kan vi se, hvad siger EMF-readeren over? Jeg siger ikke et skid. Skal jeg lukke? Det ser ud, så der er så meget her. Fuck for det der, der er no way. Nej. Hvor fuck er han? Der er no way. Ej, bro, lad os lige prøve det. Det skal ikke være rigtigt. Hvor han shoulder jo. Wow. Vi vil gå. Arti! Kom lige frem. Fuck er det nu? Det kunne ikke være. What the fuck? Oh nej! Nej! Hjælp! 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 What the fuck?
Hej.